Velkommen tilbage. Det er lige for, hvor vi... Det er lige fra, hvor vi står på sidst. Velkommen tilbage, vi står det samme sted. Ja, det er bare folk, der gør alle episoderne sådan mega lange, men det forstår jeg vel godt. Relatable, am I right? Ej, det er faktisk den næste dag. Det var bare en joke. Ja, vi fra da vi sagde farvel, der logger vi faktisk ud. Så meget computerspil, vi slet ikke på. Nej. Det er sådan, vi har sådan et stramt program. Vi har sindssygt meget at lave i hverdagen. Ja, og vi har begge to kærester. Koner og børn. Vi er begge to har kærester, koner og børn. If I do the dishes, my wife's boyfriend will let me stay up later tonight. What? What? Men det er godt vi har båden her jo. Ja. Yeah. Har du båden? Har du ikke den? Nej, den gav jeg til dig. Nå. Skal du med eller hvad? Men hvad havde du? Hey, der er skib, kom nu. Oh my, okay, it's not the way. Oh, that's great, man. Oh my, det er under vandet jo. Ja. Yeah. Så er det ikke et skib, så er det en ubåd. Ubåd! Jeg sidder fast i båden igen. Okay, jeg kan sidde fast i båden. Oh what, jeg fandt noget. Oh, ja, der er vanvittigt godt lunet, er der ikke? Vanvittigt. Oh, jeg er ved at drukne. Jeg har fået 600, mand. Okay, jeg har faktisk en et map. Jeg har en Borrowed Chesham map. Okay. Du skal lige sejle til venstre. Den var jeg. Running in the 90s. Wow. Sejl hurtigt. Hvad? Okay, nu skulle du sejle syd. Du kan ikke give mig syd, nord og vest. Du skal lidt mere til venstre. Den vej. Venstre. Fuck, du er den værste. Hvis du sejler igennem der til højre. Og så bare følger the coastline. Okay. Then we'll get. Ja. Du skal bare følge den. Indtil jeg siger stop. Jeg er altså ikke specielt god til at sejle. Okay, stop. Okay, lidt mere tilbage. Okay, lige her. Lidt mere ud. Det her. Lige her noget. Lige ned under mig. Der burde den være. Der burde noget. A buried treasure. Ja. Hvad hund, der ligger bare en masse gurker ude. Oh my. Nej, den fucking gider ikke at vise sig, bro. Vise sig, bro. Jeg har en suspicious stew, skal du drikke den? Ja, ja. Okay. Oh my, den gav mig blindness. Det var lort. Okay, det er lang tid. Hey, der er der. Og rundt den? Ja. Oi. Det var godt herinde, hva'? Okay, TNT det tager jeg. Okay. Åh, den er god. Så! Det er godt. AAAAAH! A creeper! Oh my godness. Så skal vi videre her for vores eventyr, eller? Ja. Så må vi lige have taget nogle flere af de her redberries her. Jeg blev bare nakket af de her freaking... Fuck, du er bare fyldt med pile der, du. Ja, jeg blev også bare nakket, ikke? Og jeg kommer nu. Ha! You lead the way. Og vi tager over i lavaen. Så er der bare direkte ind i lavaen. mod lyset, mod solopgangen.
rigtig godt lide det der biome der. Det er et godt village biome. Det kræver et village, jeg sad og sat hus op der, man. Ja. Sammen med min hot waifu. Min wife og min wife's boyfriend. Nå, jeg tager den her suspicious stew. Au! Jeg blev poisoned! Hjælp! Hjælp! Jeg kan ikke lide suspicious stew. Kan de overhovedet gøre noget godt, eller hvad? Nogle gange giver det en hejfisse. Nu ligger der helt vildt. Jeg har snart ikke mere mad med. Jeg har sådan okay nu. Hey, der er village! Hvad er det? Tak fordi I så med. Vi ses næste gang. Hej YouTube, velkommen til næste. Der er en grindstone. Hvad er det her? Det er vildt det her. Den vil jeg gerne have. Der var en hest, der lavede 360. Nej, der er stadig zombier! Det er jo... Sov! Kan du finde en seng lige at ligge bagi? Ja. Sov. Godnat. Jeg står lige hurtigt og looter en chest. Jeg kan ikke sove, fordi der er zombies nearby. Der er lige drift til skelet. Oh shit, der er så creeper! Oj, vi sover ikke. Vi sover ikke, dude. Der er no way, jeg kommer til at sove. Jeg er så frisk lige nu. Adrenalinen pumper, der er krask over det. Der er en hest. Ja, nok. Altså, jeg kommer ikke til at kunne sove, dude. Så du kan lige så bare komme ud og harvest deres landsby. Bro. Hvad sjovt, den her hest, den står bare og drejer rundt i cirka. Ja, det er det, jeg mener. Skal vi dræbe Heimgallon? Pas på, du ikke bliver dræbt først. Nej, men jeg gør det ikke uden dig. Det var derfor, jeg sagde vi. Han ligger og sover. Oh my, der kommer en creeper. Jeg kan se den ud af øjekrogen, mens jeg står og looter hans chest. Den kommer ikke herhen. Okay, du får altså lige alt mit lort, jeg ikke gider. Det der gider jeg ikke her, det der gider jeg ikke her. Jeg vil gerne have et brød. Du vil godt lide gunpowder. Yes. Jeg vil rigtig godt lide, ikke lide. Yes. Nå, jamen, vi fandt den village. Ja. Vi sagde det, vi har gjort det, hvad vi sagde, hvad vi ville i den her episode, så... Det har været en meget succesfuld episode. Ja. Yeah, det forskellige stadier af sorg. Vi startede med at have det rigtig skidt over, at vi ikke kunne finde nogen village. Hvis vi var lige ved at give op. Ja. Da... Nu skal vi bare finde tilbage til huset. Ja. Yeah. Men stop der. Jeg glæder mig ikke til at høre dem. X er minus 1204, og vi skal til minus 260, så det er sådan godt og vel 1000 blok. Mm. Og det andet, det er minus 155, vi skal tage, og vi er på 2170. Så det er godt og vel 2,3000 bloks. Så vi har i hvert fald sådan 3-4000 blok hjem. Hey, der er et skib derovre. Nej, det var der ikke. Fox. Der er en landsby derovre igen. Hvor? Til højre. Over på øen derovre. Ej, ja, what the heck? What? Jeg er også lige hurtigt også... nok alt der slår og så. Vi sagde, vi vil finde en landsby i den her video, men vi har fundet to. Vi er de bedste Minecraft-spillere i verden. Hvad vil I have? Hvad vil I gøre? Oh, fuck, lor. This is so cool. So awesome. I so love you nice. Long time. I love you long time, long time. Brett. Hvorfor har man to døde i sit hus? Hvad er det? Fordi man er to gange så asocial. Og man har et skilt i sin chest derinde. Nej, jeg kan ikke sådan noget. Jeg hørte ikke, hvad du sagde, fordi jeg var i gang med at spise og dykke og svømme på samme tid, så det hele var bare... Hvorfor gør du så mange ting på en gang? Fordi jeg kan multitask. Tydeligvis ikke! Tydeligvis? Nej, du kunne jo ikke... Hvad sagde jeg så? Det ved jeg da ikke. Nej, lige præcis. Du kan ikke få en skid multitask. Jo. Hvorfor har den egen golem en fucking blomst i hånden? Nej. Shit! Han skader mig. Fuck!
Nej, man. Mark den, mens den efter mig. Jeg kan godt lave mad. Fuck, jeg er bange. Hjælp mig nu, bro, man. Hvorfor går jeg mod den? Nej. Hvor er du henne af? Jeg er død. Jeg ved ikke, hvor jeg er død henne. Ja, nu er jeg bare tilbage i freaking spawn. Velkommen tilbage til episode. Fuck dig. Fuck dig. Og alt du står. Nå, men i hvert fald vi er tilbage efter nogen efter... Kan du høre mig? Ja, jeg kan godt høre dig. Åh, kan du godt høre mig nu? Okay, så lidt... vi har haft ventet i lang tid for, at jeg kan komme tilbage her. Sådan en dusel. Fordi jeg kan ikke transportere alt hans lort hele vejen, og hele mit indtøj. Men hvor er vi svær hen? Ja. Du har nakket fucking alle mine ting. Hvad skår? Vent, det her det er stille. Åh, oh, nej, jeg ikke. Fuck! Nå! Læg dig! Ja, du kan få hans blomster. Hvad var smidt? Jeg tror, det var din, den der. Hvorfor bare lavede den? Ja, det er min. Og lavede en chest på den, min lort i. Ja. Hvem valgte mit brød, jeg havde? Ja. Jeg kunne godt bruge det som mad. Du samlede det. Nej, jeg kunne ikke. What the heck, havde jeg 32, eller bare dig, der har haft? Jeg tror, jeg har haft noget, men det ved jeg ikke. Let's go home. Home sweet home. Nå. Ha. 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 Hvad sker der, hvis man angriber landsbyen? Ikke noget. Nakker de så også bare ind, ligesom den egen gør den her. Nå, jamen lad os da komme hjem igen. Hello. Let's go home. E.T. phone home. Feel that beat, watch that scene, digging. Feel that beat, watch money, that scene, digging the money, dancing money. Queen. Whoop-tip-op-tip-op. Så koldt at gå i stå, når du bor i åben rå. Jeg ved ikke, hvad jeg snakker. Skred og kombineret. Jeg kan komme på det. Åh, der er polar bears her, mand! What? Hvordan får jeg en med hjem? Jeg tror ikke, de er særlig glade for dig. Hvorfor ikke det? Jeg er fucking nuttet. Ser du lige, hvad jeg tror, du sagde? No. De ser du ikke lige. Hvorfor ikke det? Jeg har fucking nuttet. Ja. Okay, de er sure. De er stadig rigtig sure. Yeah. Den er mighty bad. Fuck dig og din fucking barn. Så kom. Så nakker jeg dig og dit barn. Jeg nakker dit barn først, så vi se det. Fuck dig. Jeg håber, du dør i den brand. Hvad er det? Stone
Nice. Nå. Angående serien her, folkens. Hvad hedder det? Jeg ved ikke rigtig, hvad der sådan kommer til at ske. Der vil jeg også komme til at have en anden serie op i kørende, som faktisk er bare mig og ham, min kammerat her, som vi spiller i skolen. Ja, I hørte mig. Vi kommer nok til at spille det i skolen. Eller, vi har gjort. Vi har nok en episode. Der var ikke noget lyd på, så det er sådan, så skriver vi i chat eller noget. Det var, vi fjoller bare rundt, altså. Det, jeg ved sgu ikke, hvor hyggeligt det bliver, men vi spiller på pærbar uden fucking musmod. Eller uden mus, eller noget som helst. Det bliver sjovt. Sovsekulør. Sovsekulør? På min ostemad. Er du kommet lige hjem? Ja. Ja. Welcome home, bro. Thank you. Hvad sævren er det der? Nu. Nå, jamen. Vi i næste episode, folkens, der kommer vi nok. Fuck, de larmer, de der. Holy moly. Holy, jeg har fået nogle flere, sådan Kom og få lidt seeds. I næste episode, folkens, der kommer vi nok til at... der kommer vi nok til at forlade et hus. Men hvem ved, det kan godt være, vi ikke gør. Har du tænkt dig at bygge, eller hvad siger du? Nej. Nå, så kommer vi nok ikke til. Nå, det må I finde ud af i næste episode, jo. Vi kommer til at bygge et hus, eller vi ikke gør. Men vi aldrig. Ingen ved, at alle snakker om det. Ja. True. Jeg skal lige ned her noget vand. Velkommen til Mads i den nye episode. Jeg har ikke sluttet den endnu. Nå, den tog lidt længere tid, end jeg havde forventet, den her drenge og piger. Og det er ikke mexikaner, eller hvad I nu er. I hvert fald. Det er fedt for jer, der har været, eller der har set igennem helt indtil nu, og congrats, I er fandme sej, fordi jeg vil ikke selv kunne gøre det. Det er ikke, du plejer. jeg er stolt. Mamma! What? Mamma! Undskyld, jeg har tak fordi I så med. Vi ses i næste episode. Keep